Hej alle sammen, hjertelig velkommen til endnu en videos. I dag, folkens, der kommer jeg til at handle om biler. Fordi at jeg skal ud og lave noget video på en meget speciel bil. Og det er altså en bil, der ikke er særlig mange af i Danmark. Det er en bil, man aldrig ser. Jeg tror kun, jeg har set en enkelt gang. Og det er simpelthen en Lamborghini Urus. Altså, deres svar på en hjernedød SUV, altså det er fuldstændig fantastisk. Jeg har faktisk været ude at se den, fordi jeg var faktisk ude at hente den sammen med bilgruppen. Og den er bare, altså, spritny og altså hjernedød detaljer på sådan en der. Det er første gang, jeg ser en sådan helt tæt på, så det ser meget frem til. Vi skal ud og lave noget video på den, og så håber jeg lige, at jeg kan få lov til at bare prøve den en lille smule, for hold nu kæft, hvor er den vild. Jeg har ikke prøvet en tur i den endnu, og har kun hørt den en lille smule, men altså, det er toppen af poppen, kan man sige. Så der skal vi altså ud i dag. Jeg håber, I synes, det er fedt med en masse bilrelateret video, fordi det er noget, jeg elsker allermest at lave og filme og sådan noget. Jeg synes, det er mega fedt. Jeg tænker bare, at vi skal komme mod bilgruppen, og så glæder mig virkelig til at vise jer Lamborghini Urus. Mine damer og herrer, dagens bil. Hold nu kæft, mand. Den skal nok lige vaske handen. Føj, hvor er den beskidt. Men prøv lige at se et vidunder. Der er nærmest ingen af dem her i Danmark. Det er fandme ikke mange, jeg har set. Men prøv lige at se. Prøv lige at se det her interiør her. Ej, hvor er det fantastisk. Prøv at se den røv her. Prøv at se, hvor mange carbon detaljer der er. Altså prøv at se hele alt det her diffuserværk her er bare ren carbon. Prøv lige at se de der brutale udstødninger. Og selv de her rims her, eller hvad fanden det hedder, det er også carbon. Og så er det bare nærmest 30 tommer fælge, mand. Folkens. Prøv lige at se det interiør her. Hvor er det fantastisk. For satan, alt det carbon her. Nej. Hvor er det fedt. Jeg se, altså det her skønhed her. Prøv lige at se, når vi lige gør sådan her. Nej, det er stiv pæk. Der er jo simpelthen, jeg ved ikke hvor mange forskellige knapper hernede. Ej, hvordan fanden gør man? Så bakker vi ligesom sidst. Men det her faktisk, det er altså en psykopatbil med 650 hestekræfter. I en SUV, så kører vi! Og der er også head-up display der. Prøv lige at høre, hvor godt den lyder. Det er fuldstændig vanvittigt. Nu har vi sat den i Corsa. Det tror jeg, vi glemte sidste gang. Jeg rørte nærmest ikke på den. Ej, det er vildt, det her. Og det er så vildt, fordi der er bare så meget komfort i den bil her, så det er helt sindssygt. Og hvordan den brutter. Det er faktisk meget fedt med det gule der. Normalt ingen farve jeg er til. Det spiller mig. Det spiller faktisk meget. Det er det. Det er virkelig glad. Det er så vildt, når den er så fucking stor og tung. Den var 2,2 tons, det glemte jeg også at fortælle. Det er simpelthen vildt, at sådan en stor bil kan trække så meget. Det er næsten smukt. Hej, hvor er det smukt. Simpelthen, folkens. Er I klar til at flyve? Der går lige sådan en halv sekund, før den sådan rigtig begynder at trække. Den skal lige op i omdrejninger, og så eksploderer den.
Ej, hvor er den fantastisk, mand. Og den er bare så comfy, altså det er 100 gange mere rart at køre sådan en end en, ja, en Hurricane eller nogle af de andre lave biler, hvor man fandme kan lære, mærke sådan nogle små sten her. Satan, mand. Ej, hvor er den vild. Prøv lige at se, hvor sindssygt lækker det her er. Altså alle de her detaljer. Prøv at se inde her, hvor fucking lækker det er. Og så de her modes her, hvor når man skifter, så skifter den også her. Prøv at høre på lyden nu, og så når jeg skifter. Hvor er det fedt, mand. Ej, hvor er den smuk. Prøv lige at se de sæder her. Og sådan gulvet er bare lagt i Alcantara, og så sindssygt lydsystem. Det her, det er altså bare drømmebilen. Hvor er det fedt, mand. Jeg var lige med at kigge sådan, den koster bare sådan noget 30.000 at lease. Fuldstændig vanvittigt. 30.000 om måneden. Yes, here we go. Så jeg skulle færdig hos bilgruppen. Det var en fantastisk oplevelse at komme ud i sådan en Urus der. Det må jeg sige. Jeg var meget imponeret. Planen er nu, at jeg er på vej hjem og faktisk hjem her om en 10 minutters tid. Og så skal vi ud og bade, fordi at det er 22 grader. Fuld sol. Lækkert. Og det er faktisk nummer 2 dukker i år. Jeg tror, vi så ud til Amager Strandpark eller sådan noget, for der er ikke sådan sindssygt mange mennesker og sådan noget. Så får vi lige døbet hunden. Han elsker vandet, og han har det varmt og sådan noget der. Så vi kan lige få lidt en aftendukker, hvilket jeg synes er mega lækker. Jeg synes virkelig, det er nice at være ude af vandet og sådan noget der. Så tænker jeg bare, at vi skal komme derhen. Så er vi kommet ud til stranden, og nu skal mig og Max nu ud og bade. Ja, det er pissekoldt. Og vi er ude ved Amager Strandpark til jer, der spørger. Det bliver super, super lækkert. Så skal vi ikke komme i. Øj, det er koldt. Pissekoldt. Jeg har taget det helt dyre sæt på her. Er du klar til at hoppe i vandet? Er du klar til at hoppe i vandet? Ræk til. Far i vandet. Skal der med far i vandet? Føj. Hvor er det koldt. Hvor jeg elsker den danske sommer med minusgrader og vand. Det er sjovt, man egentlig kan pive over det her, når jeg venter på det. Føj, hvor er det koldt. Prøv lige at se, hvor lækker der er, folkens. By the way. Der vil lige så yre sådan der. Skidt det smart. Så bare gang igen, mand. Det er koldt. Okay, folkens, det er dagen efter nu, og jeg tænkte egentlig, at jeg ville komme med sådan en lille opdatering sådan efter mit daily walk projekt, som til jer måske, der er nye, eller ikke har fulgt med så meget, eller ikke har vidst det, jamen så lavede jeg det her. Dag 100's projekt, hvor jeg skulle lave video hver dag i 100 dage, og det fuldførte jeg. Og nu er det så ligesom tiden bagefter, sådan, hvor jeg ikke har lavet lige så mange videoer. Det er fandme mærkeligt, synes jeg, sådan, at gå fra lave videoer hver dag, holde sig i gang, og så bare ikke lave nogen videoer. Sådan, jeg tror ikke, jeg har lavet noget i en uge eller sådan noget, og det føles sådan virkelig mærkeligt. Sådan, jeg synes,
egentlig råd tilbage til den struggle, jeg egentlig også havde sådan inden Daily Vlog-projektet, fordi jeg har sindssygt meget travlt i min virksomhed lige i øjeblikket, og der er super meget fart på, hvilket er super lækkert. Men så gør det også bare, at det bliver svært at filme videoer til jer, sådan noget. Jeg tror også, jeg er blevet sådan lidt... Jeg vil virkelig gerne lave noget godt til jer, når der ikke sker sådan sindssygt meget i mit liv, når jeg arbejder minimum sådan en 37 plus timer om ugen, jamen så er der ikke sindssygt meget tid til alt muligt andet, og jeg gider ikke bare kun, det skal handle om, at jeg er ude på arbejde og sådan noget der. Og så tror jeg bare, at jeg er blevet sådan lidt, ja, kan man sige, ikke bange, men sådan, men lidt sådan nøj over at skulle filme, fordi man er bange for, at I ikke gider se det, og det skal være godt, og det skal være grineren, det skal være sjovt, det skal være underholdende. Så jeg er lidt en struggle lige nu, hvad fanden jeg egentlig skal lave videoer. Og lige pt. Er der ja, ikke super meget tid til det også, så det er egentlig også bare en sådan update. Jeg vil rigtig gerne lave en masse videoer til det, men jeg synes heller ikke, det skal være, at jeg bare skal filme for at filme. Altså, der skal være noget ligesom, der skal være en mening bag, at jeg tager kameraet med ud en dag, hvor jeg laver noget fedt. Så det er egentlig bare sådan en lille update herfra. Jeg tænker, altså lige i øjeblikket, så kommer der måske en video ud 1-2 gange om ugen eller sådan noget der, og så må vi se. Hvis det fortsætter med meget med, at jeg får bare sindssygt travlt, at stedet bliver lige så travlt, som der er lige nu. Men jeg tænker, at der skal komme nogle videoer ud snarest. Men det er bare lige sådan en update herfra, at jeg skal ikke forvente sådan 3-4 videoer om ugen. Lige pt. Er der bare ikke tid til mere end sådan 1-2 gange om ugen. Og det håber jeg selvfølgelig, at I forstår, men når der selvfølgelig også kommer noget, så skal det også bare være lækkert. Og det skal være velovervejende, som det ligesom til sidst ikke blev med Daily Vlog, fordi det var bare hver dag, og det var sådan... Det var lige meget hvad jeg filmede, så det var lige meget hvad jeg lavede, så skulle det bare filme, så det er sådan, det var sådan lidt til sidst. Men nu vil jeg ikke rant mere. Jeg håber, I synes, den her video har været griner. Jeg synes i hvert fald, den har været mega sjov at lave, og altså, jeg elsker alle biler, så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej.